så sluk. Eller prøv at klappe låget ind over. Brønderne. Ja. Så bliver rysterne. Hey, løft det, det går ud. Det var dig, mand. Wow, jeg har lige været løftet. Mand. Hvorfor? Jamen så løfter vi den. Så løfter lågen. Hey, mine vanter. Hvor er de? Løft lige lågen. Løft lågen. Wow. Nej, du skal ikke lukke. Der kommer en cykel. Løft lågen. Wow. Løft lågen. Kan jeg ikke trække det op? Fucking røgsyg. Løft lågen. Det er lidt. Er det? Man, prøv at sætte helt til det igen. Der er lidt. Måske.